Ja, meget gerne. Nej, det tror jeg egentlig ikke. Jeg tror ikke, at vi tager dødstrusler alvorligt. Det er måske manglende fantasi fra min side. Den er lidt svært, synes jeg. Jeg tror, man ville blive meget bange. Jeg tror, man ville blive bange, men jeg tror ikke, jeg vil stoppe. Nej. Altså både og. For det er vigtigt med ytringsfrihed. Ja, men man, på den anden side, altså det er også man kan jo heller ikke ind sit liv. Jeg tror, det kommer an på situationen. Det lette svar vil være at sige, nej, det vil jeg ikke. Men det var godt være, hvis nogen troede min familie eller mine børn eller noget, jeg så ville tænke anderledes på det. Det er, at man skal have lov til at sige, hvad man vil. Men det betyder ikke, at man har pligt til at sige alt det, man har lov til at tænke sig om, inden man udtaler sig. Man skal ikke fyre alt muligt vrøvl og bås af. Altså, jeg tror, at ytringsfrihed er for mig, som det er for alle andre. Det er, at man kan sige sin mening og udtrykke sig. Men der er selvfølgelig altså grænser for, hvad man kan udtrykke sig om, ikke? Ja. Og hvad der vil være klogt ud. Jeg synes, man skal passe på med at ytre sig om andres som kultur og sige, at det er noget pis. Ytringsfrihed, det er, når man kan sige, hvad man tænker og bruger og mener, ikke? Så man behøver jo så ikke genere for det. Ytringsfrihed for mig, det er, at man kan sige, hvad man vil, uden at blive dømt. Og jeg synes, man går over grænsen, når man tror hinanden. Det er ikke det samme som selvcensur. Selvcensur er, hvis man undlader at sige noget, som man har lyst til at sige, og som vi giver mening at sige. Ja. Men som man ikke tør at sige på grund af frygt for ydre kræfter. Det er selvcensur. Og så måske ikke. Nej. Det er bare det, man kan få lov til at sige sin mening. Det er retten til at udtale sig om sin egen mening og have de holdninger overbevist. Det synes jeg absolut ikke, man skal. Friheden har altid en pris. Det er svært, og så håber man jo altid på, at det ikke er ens egen, det går ud over. Sådan har det også været i 1. og 2. verdenskrig. Der var også nogen, der døde for vores frihed. Nej, det synes jeg bestemt ikke. Nej. At det ligger på en hadsk måde. De har bare en god sans for humor. Nej. Nej. Ytringsfrihed er vigtigt for os alle sammen. Det synes jeg. Det var klart nej. Ja. Det ved jeg ikke, hvis man er bange for at blive angrebet. Men jeg synes personligt ikke, man skal. Jeg synes, det er noget pjat, at folk de ikke kan sige, hvad de vil. Og det er der ikke. Der er ikke noget, der retfærdiggør angrebene, men jeg synes, der er noget, der retfærdiggør de tegninger og de ting, Charlie Hebdo gør. Nej, det er ikke, man skal ikke afkende ytringsfrihed. Det er bare vigtigt at oplyse tegnere og sådan noget om, hvad konsekvenserne er udnyttet. Ja. Ytringsfriheden til det fuldeste kan være. Ja. Vores ytringsfrihed er meget vigtig for alle. Men jeg synes, man skal sætte nogle grænser for, hvad må man sige og gøre, og så ja. Ja. Nej, absolut ikke. Jeg synes, de skal fortsætte og lave flere. Det er, så får dem, der angreb dem jo deres vilje. Ja, i mine øjne, der er tegninger uskyldige og ligegyldige. Hvis det skræmmer nogen eller generer nogen, så må de lade være at kigge på dem. Der er andre, der synes, det er okay. Nej, det synes jeg ikke. De gør jo ikke kun grin med én religion, de gør grin med alle religioner. Nej, jeg synes, de skal blive ved, men måske være lidt mere forsigtige. Ja, det er klart. Der er ungdom, der laver det. Okay. Ja, det er jeg ikke enig i. Hvorfor? Har lov til det, så må man vel gerne. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Nej. Jo, jeg kan godt forstå, at de måske føler sig stødt, men det er der jo også måske mange kristne, der gør, når man laver fis med Jesus. Ja. Men de slår ikke nogen andre ihjel på grund af det jo. Nej. Ikke? Det er sådan noget med næstekærligheden, og det mener jeg, det påstår de også, de har. Men jeg synes bare ikke, at de lever efter det. Altså ikke sådan overdrevet meget, når det er, at de også laver det med andre religioner. Nej. Så ikke Altså jeg forstår godt, at de måske er blevet lidt fornærmet over det. Jeg tænker, man tror så meget, som du sagde, at man tror så meget, at man vil dræbe andre. Det er sygt. Nej, det er lidt i tråd på det svar før, det gør jeg slet ikke. Altså det er jo fint nok, at de mener, at man ikke må afbede deres profet, men ja, der har vi en anden holdning andre steder. Mennesker er forskellige, holdninger er forskellige, så nej, det kan jeg overhovedet ikke forstå. Ja, det kan godt være, at man har lavet Muhammed-tegninger, men det er ikke okay at slå 12 mennesker ihjel, fordi de har sagt deres mening. Nej. Sweet Charlie. Sweet Charlie. Sweet Charlie.
C'est sweet Charlie. C'est sweet Charlie. C'est sweet Charlie. Godt der. Sådan. Hvordan går det indtil videre? Går ikke ligesom planen? Nej, okay. Vi går bedre til. Ja. Hvad er det, du skriver for dig? Skide godt. Det giver ikke nogen mening, der spørgsmål. At man kan. Jeg kan ikke tage den. Og jeg vil gerne sige noget andet. Det var ikke så godt det, jeg sagde. Anna, jo, det er perfekt. Det var også spørgsmålet. Ej, prøv at vente lige. Vi skal ikke have dem. Vi skal ikke have spørgsmålene. Selina er lige læst op på et papir. Prøv at I får ikke spørgsmålene. I skal lave det i en. Ja, et svar. Forstår du? Sådan der, hvor I... Altså, ja. Jeg kan også sige det der. Jason Charlie. Ej, det er fint. Altså, jeg ved jo, jeg forstår den ikke helt, men jo. Jo, vi forstår det godt, ikke? Okay. Jeg smiler bare, så svarer du. Jeg forstår det overhovedet ikke, men ja. Kan du lige sige... Nej, det gør vi ikke. Okay. Du skal bare synes. Hvad? Du ved i Frankrig? Ja. Så synes jeg ikke. Altså, De er blevet bombet. De var blevet bombet, var det ikke? Men det er bare deres egen fejl, hvis de så bliver skudt. Og Sweet Charlie. Ja, det skulle godt. Ja. Når jeg siger 3, så råber I det, okay? 1, 2, 3.